Tonen, den kan både være rå, men den kan også være... Det hjælper ikke altid at være rå, fordi nogen skal have det inde på den hårde måde, andre de skal have det inde på den diplomatiske måde, stille og roligt, og andre de kan bare lægge sig ned, og så kan man bare se, at det her det virker bare lige fra første skud af. Og det er... Altså at få dem der, hvor det bare virker fra første skud af, det er rigtig fedt. Det er det. Jeg kan koncentrere mig enormt meget om mit arbejde. Hvis jeg sidder og svejser, så kan jeg jo, ligesom til skydning, lukke mig helt ind i mig selv. Så det er bestemt en evne, man kan tage med sig videre. Og så kan man finde en indre ro, hvis man bare er derhjemme og ligger på sofaen, så kan man ligge og helt komme til at tænke over sit åndedræt, hvordan man ligger stille og roligt. Så det spiller meget ind, hvad man lærer i skydning. Det kan man tage med mange steder. Mit værdiord ved skydning, det er helt klart viljestyrke. For jeg er en arbejdshest og vil opnå nogle rigtig gode resultater. Og de kommer ikke af sig selv, så det kræver en masse vilje og stædighed. Jeg er skytte, fordi jeg synes, det er en rigtig fed sport. Du får masser af gode venner, får en masse god tid sammen med dine gode venner, og så giver det dig så mange ressourcer i hverdagen.